Hej, Oscar. Jeg har set den. Hej. Hvad laver du? Jeg ligger i en kajak. Hvorhenne? På Gudenåen? Nej, på en å, der fører ud til en kæmpe sø i Thailand. What time is it? The bird, what time is it? Okay. Kingfisher. Nå, Oscar. Savner du at gå i skole? Nej, jo lidt. Lidt? Savner du at lave dansk hjemme med klassen? Lidt. Okay. Lidt. Hvad er det fedeste ved Thailand? At bade og sejle. Ja, det er jeg enig i. Nå, men hej hej. Hej hej.